alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi prøve et helt nyt spil. Lad os bare komme i gang. Ja. Okay, sådan tak. man går ind i det her spil. Det er simpelthen, du trykker på fiskestangen her. Den her Og så går du ned. Og så trykker du på ham her manden i det fine tøj. Her, ham her. Og så trykker du på jernsværdet her. Og så trykker du bare på raketten. Den Men her det raket. her, der kan man kun spille 2 mennesker i et spil. Ja, og så skal kommer du vi bare- ind, og så skal vi vælge en skyder, og jeg vælger den der. Ja, og det her, jeg ved godt, det er hoes, men de skyder. Og så handler det om at få 6 kills. Ups, inden den anden. Så vi skal bare skyde hinanden til det. Jeg er bange. Okay, vi skal prøve at skyde, Carla. Nej, Ja, hun fik tak. mig. Prøv at se, når jeg så dræber Tilde, så kommer der sådan en grøn bar nede i bunden, som der så viser, hvornår jeg kan skyde igen. Der dræbte jeg Nej. lige Tilde igen. Og ude i siden kan man se, hvor mange gange jeg har dræbt Tilde, og hvor mange gange hun har dræbt mig. Og den, der først har dræbt hinanden 6 gange, har vundet. Det var det, Og så kan man så, hvis man trykker på venstre klik, så bliver man så boostet frem sådan her. Nej! Og så trykker man på højre klik, og så dræber man så personen. Som I kan se, Eller jeg er ikke skyder så man. god til det, så Det er sådan anden gang eller tredje gang til, at mig vi spiller det her. jeg fik et chok! Kom nu! Ah! Jeg fik dig! Ej, det var facen. Det er virkelig svært at skyde hinanden, når man er tæt. Når man er så tæt på hinanden, det er bare sådan helt... Jo, og vil I vide noget sejt? Hvis man gør sådan her med sin hoe, så kan det faktisk suges. Okay, det var ret dårligt. Hvorfor får du sådan en stor Så ude i chok? siden, så mangler jeg kun at dræbe Tilde en gang nu, og så har jeg vundet. Og så kommer vi så ind i et nyt spil, hvor vi kan vælge en ny hoe. Som der så er en gun. En gun. Ja. Det er en sniper. Skal jeg bare... Nej, du var hurtig. Ja! Du giver mig hjertestop, Carla! Jeg bliver suset rundt med! Ja, Nej! Hvis I bare den tager vil... jeg, fordi at... Nej, okay. Ja. Men hvis man bare vil beholde den samme hoe, så skal man bare, lade være med at trykke på noget, og hvis man prøver ny, så kan man bare trykke på den. Så er de bedre og dårligere, efter om det er træhus og sådan noget. Og du gav mig Men prøv hjertestop. at se, den hoe, jeg har lige nu, det er en træhue. Hvordan misser jeg? Nej. Misse kisser. Den hoe, I kan se, jeg har lige nu, det er en træhue. Og der går 9 sekunder, før jeg kan skyde igen. Hvor Så der kun går kan I se 7. den der nede, hvor der er grøn og rød, så betyder det, at der går 9 sekunder, før jeg kan skyde igen. Det lyder. Jeg skal lige stikke af for Tilde her, for jeg kan ikke skyde endnu. Og på min, der går der 7 millisekunder. Men den har du allerede fået med 2 gange. Kom så! Nej, jo. Woo! Ej, du spawner så Og så er der meget sådan nogle røde ting længere her, der gør, at man kan booste sig. Ej, okay, det var godt. Ligesom der var Carla missede. Men man kan altså bare flyve sådan her. Så kan man lige skyde Carla. Nej, nu missede jeg, så skal jeg løbe bare. Nej! Hold da op, det var skæv. Det jeg lige prøvede at skyde for mig. Nu flygter Carla. Hvordan fik du mig der? Nå, det var altså bare rent hæder. Det ved jeg ikke. Hvordan? Nej, det var dog nej. Jeg kan søge, nej jeg kan. Nej. Jo! Jo! Du missede! Nej. Woo! Vores andet kill! Okay. Der Den her mangler hoe er kun ikke særlig 4. god, hvis man ikke er God til at snipe. Nej! Hvordan fik du mig igennem en helt pæl? Altså, du rykkede dig lidt, så tænkte jeg bare, puff! Altså, så fik jeg dig. Du var... Nej! Nej! Oh. Jeg har faldet ned! Skal jeg hæve den op igen? Nå, lad mig lige se. Jeg føler lidt... Viggedy. Åh nej, ja, det var lidt... Åh nej. Gør der den her? Åh nej, jeg missede. Jeg skal lige lukke. Skal du reload? Du snyder mig. Ja. Du snyder mig. Hun har reloadet. Ja, tak. Så nu har jeg den samme, men hvis nu jeg vil have en træhove, som Carla havde der, så kunne jeg have valgt den i stedet for. Så det er faktisk... Ups, jeg er faktisk dårligt. Sådan der. Okay.
Det er måske heller ikke lige... Nej, det var vel en god en. Okay, det er mærkeligt. Det var den var, Carla. Eller... det er jo slet for tidligt. Hvor er du henne? Ingen steder. Ikke noget. Der. Ej, hvordan fik du mig? Det der. Det ved jeg. Hacker. Okay, jeg ved. Men det var bare alt for den her video. Det bliver mega fedt, hvis I gad at like og subscribe. Og ellers ses vi bare i næste video. Hej hej! Hej hej!